og hun bliver sådan helt, det skal være helt ny. Det er okay, det er okay. Det er sådan en rødkål og en hotdog-kappen. Sådan må jeg overhovedet ikke skære et hotdogbrød. Alt fastfood er bare bedre, når det er hjemmelavet. Hjemmelavet pizza, helt sikkert. Hjemmelavet burger, mega frøderen. Hjemmelavet hotdog, 110% bedre end alt andet. Og den her hjemmelavet hotdog, den har jeg altså lige pimpet med lidt rødkål. Og det vil jeg egentlig gerne have en kommentar fra dig på. Er det fedt med rødkål på en hotdog, eller er det fuldstændig mærkeligt? Jeg synes altså, det er ret nice. Og udover det, så husk en rigtig sej hotdogkok, han bager sit eget hotdogbrød. Som er altså en rigtig hotdogkonge i hvert fald. Og fordi sådan en hotdogkarm med den skøne rødkålafkarm, så lækker jeg. Skøn rødkål. Skøn. Jeg har fundet alle ingredienserne frem til min hotdogbrød. Og det er naturligvis noget gær, og lidt salt, så en lille smule olie. Så har det her grahamsmel i, det kunne også være en anden fuldkornsmel, men det giver sådan en god struktur og bund i brødet. Så er der noget rørsukker og lidt mælk, der er også lidt vand, og så er der hvedemel. Jeg starter med at blande det lune vand og mælk, gæren og sukkeret sammen, fordi gæren elsker at møde sukker. De er bare bedste venner og kærester og slyngeveninder og bedste is og alt muligt. Og det gør simpelthen, at gæren virkelig går i gang med at leve. Så det får jeg lige røget ud først, og så kan jeg putte de andre ting i bagefter. Det er altså mega fedt at ælte dej sådan i GoCook-mobilen, fordi at affjedringen er så, prøv at mærke her, er så slap. Så når jeg først sætter mig selv i svingninger, så går det helt af sig selv. Så er det ved at være æltet færdigt. Det handler egentlig om ælte, der sådan har, er sådan ret smidig og lækker og sådan lidt glat i det. Og nu ved jeg godt, der er fuldkorn i, så den bliver jo aldrig sådan glat at røre ved, fordi at korn vil jo gøre, at den føles lidt ro. Men den må godt have en eller anden sådan lidt smidig følelse i hænderne. Det er faktisk rigtig, rigtig fint, det er. Og så er det så dejligt nemt, når vi skal lave den, for den skal kun hæve én gang. Det er ikke noget, vi skal hæve i skålen og så ud og slå op igen og blablabla. Det skal vi ikke. Vi skal egentlig bare have lagt dem op. Og her kommer det vigtige. Altså det her er pølsebrødstippet. Vi skal nemlig lægge dem rigtigt op, så de hæver sammen. Og det skal vi, fordi, for lige for at vise det. Dem der man køber, ikke? De kommer sådan her. De er jo lagt op, sådan, så de hæver op mod hinanden, så man får den der bløde mave. Hvor man lige kan skære og lægge sin pølse ind. Det skal vi også lave. Så hvis vi lægger dem for langt fra hinanden, så kommer de ikke til at få den her, hvor de hæver sammen og hæver lidt op. Så det er så altså vigtigt, at vi lægger dem rigtigt. Prøv at rulle den ud, så den er cirka lige tyk over det hele, så den er lige stor. Og så skærer jeg først på midten. Og så skærer jeg igen på midten. Og så skærer jeg igen på midten. Sådan her. Og midten. Og midten. Og midten. Bum, bum, bum. Og sådan der. Så bageplade, bagepapir. Gør altså lige sådan her ind under. Der er nogen, der har valgt at placere GoCook-bussen i en vindtunnel i dag. Så jeg sørger, at de får tingene ligger fast, så de ikke blæser væk. Og så ruller jeg dem bare ud her til pølsebrød. Sådan der. Og så skal de altså ligge ret tæt på hinanden. Og normalt, når man laver boller og sådan noget, så har man det med at skulle ligge med god afstand. Men som sagt, her der skal de altså ligge det der. Ret tæt på hinanden. Det er altså ikke mere, alligevel cirka lige lange også. Sådan der. Ikke mere end sådan en centimeters penge. Og det, det faktisk gør, det er både, at de hæver sammen. Men når de så hæver sammen, så skal de, bliver de jo ved med at udvide sig. Så vil de begynde at hæve opad. Og så får man den der gode højde på sin pølsebrød. Så det ikke bliver bare sådan flade flyt. Det skal være helt ny. Det er okay. Det er okay. Prøv at se. Bum. Det her. Og lige nu ligner det jo bare overhovedet ikke noget, der bliver til pølsebrød. Men bare vand lige lidt, når det er hævet, og det er hævet sammen og hævet op. Spiller det. Og så er vi klar til at hæve. Er I klar? Woo! Prøv at se. Så det her, det er altså simpelthen pølsebrødsteknikken. Læg dem tæt, så det hæver sammen. Så nu skal jeg bare lige pensle dem. Det er egentlig bund og grund, som at lægge sådan en lille fugtighedsmaske på dejen, så den kan blive smuk, når den bliver bagt. Yes! Så er de klar. Så skal de bare ned i en stor vulkan, og så er de færdige. Hvor er det vildt det her, mand. Så, mens pølsehornene bager. Pølsehornene. Jeg tager lidt igen, ikke? Yep, mens pølsebrødene bager, så kan vi jo grille pølser. Så der er blevet sat op herude.
Varm kul. Ja, tak. Ej, hvor er det hyggeligt. Og naturligvis kan man jo bare stege pølserne på en stegepande eller et eller andet, men nu er det altså bare grillvejr. Vi er udenfor, går kuk mobilen køre. Så hvorfor ikke lige grille pølser her? Sådan der. Og det er sådan en god varm kul, og de skal cirka have lige så lang tid på hver side, som det tager mig at løbe op på toppen af den bakke, kramme træet og løbe ned igen. Så det er jo bare at komme afsted. Yes. Se, de bare vendes. Det er lige en tur til. Kasser. De brænder på, så ikke du går hurtigt i går. Kasser. Sådan der. Perfekt, mand. Prøv at se her. Woo. Der har vi lige præcis den der. Oh yeah. Der skal pølsen ligge. Det er helt genialt det her. Vi laver en tester. Og det der med, at man har det her rigtig luftige, lidt svampede brød. Det må jo ikke være sprødt, faktisk. Hvis man kommer til at bage dem, hvor det bliver sådan, at det bliver lidt for sprødt, så er en god idé er faktisk, at med det samme, når de kommer ud, og lægge et vist stykke over, man lige giver lidt vand på eller et eller andet. Bare sådan ganske lige stænke, så kan man få det til at blive sådan helt blødt og lækkert i overfladen også. Men de har lige bagt perfekt, så der er ingen problemer her. Og så er der egentlig jo bare om, det er jo det, der er så fedt ved hotdog, ikke? Det er 100%, hvad man selv har lyst til at lave. Sådan må jeg overhovedet ikke skære et hotdogbrød. 100% nej tak til skærnet i hånden på dig selv. Men nu skal vi lave hotdog. Og det fede ved hotdog, det er jo, at det er 100% en selv, der bestemmer, hvad der skal i. Sådan der. Arh, det er helt perfekt. Prøv at se, hvor helt fint og svampet og blødt og lækkert der. Så vi starter lige med en lille pølle. Sådan der. Og så er det bare at gå amok herfra. Og jeg er sådan en, derover, det er sådan, det er næsten det hele, der kommer i. Så er spørgsmålet her, jeg har faktisk også taget noget rødkål med. Det er ikke sådan, men det er jo ikke sådan helt normalt. Men lige snart man kommer sådan lidt ned i Tyskland, så er sådan noget wurst med et sauerkraut, ikke? Så lækker. Skøn rødkål. Skøn. Man kan godt lige give det sådan en lille smule. Et touch. Ej, det dufter helt af flister og sandwich næsten. Det er sjovt. Ja, prøv at se. Ej, hvor mere akut i. Nå ja, man skal altså huske at pynte. Sådan. Nu er den flot. Så 100% din egen hotdog med hjemmebagt brød, frisk grillede pølser, og så alt det snask, du overhovedet kan finde i køleskabet proppet ind i. Velbekomme. Jeg vil så også sige, med den motion, jeg har lagt i, hvis der er pølser, så har jeg egentlig også fortjent at spise mindst 2 hotdogs i hvert fald. Perfekt. Det må jeg grille af senere. Ja. Så er der hotdog til far.